sådan et minde fra da jeg gik i gymnasiet, da jeg blev indlagt. Og den sidste gang, jeg prøvede at række ud, det var til en lærer, hvor jeg havde fået et angstanfald i hendes historietime, og var ligesom løbet ud sådan dramatisk, hvor hun havde set det. Og jeg havde anoreksi og var... ugen efter fik jeg at vide, at jeg nok ikke ville overleve. Så man kunne godt se på mig, altså fordi jeg var så underernæret, at jeg var syg. Og det var... Ja, jeg kan tælle på en hånd også, hvor mange der ligesom ud over min familie turde spørge ind til det. Altså der var virkelig berøringsangst omkring det her. Og jeg fandt hende her læreren efter det her angstanfald og bankede på lærerværelset og spurgte, om jeg måtte tale med hende, og fortalte hende, at jeg havde det rigtig dårligt, at jeg havde anoreksi, og at jeg simpelthen ikke vidste, hvad jeg skulle gøre. Og så kiggede hun på mig og sagde, at det kunne hun ikke forholde sig til, og vendte sig om og gik ind på lærerværelset og lukkede døren. Og jeg har tit tænkt på det her, fordi at det, altså jeg tænker, at det var ikke, det er jo ikke, fordi hun var ond. Altså jeg tror simpelthen, hun ikke vidste, hvad hun skulle gøre, og at det var for svært for hende at forholde sig til. Og det er noget, jeg ligesom tænker på hver gang, jeg prøver at komme meget ud på skoler også, og for fagpersoner, der har med unge at gøre, fordi jeg ved, at de vil møde det her, og at jeg bliver selvfølgelig ked af at tænke på, at der står nogle andre måske med den der lukkede dør. I mange sammenhæng er mental sundhed sådan, som en overskrift stadigvæk noget, der er tabuiseret i Europa. Altså at være psykisk sårbar er noget, man mange steder ikke har lyst til at tale om. Altså det er nemmere at tale om en brækket arm, end det er at tale om, at man er psykisk sårbar eller har andre mentale udfordringer. Og det overrasker mig faktisk gang på gang, at der er så stor forskel på det europæiske på det. Men ligesom det også tit, når vi taler om sundhed, også kan være svært at tale om sådan andre former for udfordringer. Men altså, sundhed er selvfølgelig altid følsom, fordi det handler om os. Men lige det mentale, det er virkelig tabuiseret. Måske er en af årsagerne til, at der har været så lidt belysning og så lidt egentlig reel indsats i psykiatrien, er, at når du først har en psykisk lidelse, så både dig og dine pårørende er meget berørt af det. Altså det er jo nogle gennemgribende lidelser, som der fylder utrolig meget. Så man har ikke samme stemme til at råbe højt om nogle af de udfordringer, man møder, som nogle af de andre patientgrupper har. Så jeg tror helt klart, at der er et demokratisk underskud. Der mangler nogle stemmer. Vi har nogle gode patientforeninger, som der efterhånden kommer mere og mere på banen, og den politiske verden er ved endelig at forstå, at vi har nogle alvorlige udfordringer her. Men det har taget mange år at komme dertil, hvor at psykiatrien bliver, og det psykiske lidelse bliver anerkendt med samme nødvendighed, som de fysiske har været længe. Altså, vi er nødt til at anse os selv for at være ligeværdige med andre mennesker. Og det er vi jo. Altså, vi har bare nogle andre egenskaber. Og det er afsæt nummer 1. Altså, at vi tillader os at tale ligeværdigt til dem, vi møder, i stedet for at lægge os under. Det kommer man altså meget, meget nemt til, når man har været patient i psykiatrien. Og vi bliver ikke taget alvorligt, hvis vi taler til andre mennesker på den måde. Altså, man kan jo formulere det måske lidt mere generelt at sige, at alle mennesker med psykiske lidelser, ja, alle mennesker i det hele taget, har jo brug for at være med i et forpligtende fællesskab. Og være med i den demokratiske beslutningsproces i samfundet, om det er lokalpolitisk, på regionalplan eller landspolitisk, det er sådan set ikke. Det er jo også en måde at være med i et forpligtende fællesskab på. Så selvfølgelig skal mennesker med psykiske lidelser også være med i for eksempel partier, i organisationer, og de skal også vælges ind i byrådet, regionsrådet og også i Folketinget. Så for mig at se, så har alle, inklusive mennesker med psykiske lidelser, både brug for og også ret til at være med i de her fællesskaber.
De mørke steder er ikke så mørke, når du er her. De mørke steder er ikke så mørke mere. Her er mit hjerte, det er dit. Pas på det, for det er redsligt. Her er mit hjerte, det er dit. Læg dig ned, så jeg kan hviske dit øre. Alt hvad jeg er dit. Læg dig ned og hvisk i mit øre. Der er intet mere, der kun er mit. Jeg vil have det hele. En utopi, et paradis. Uden kompromis. Jeg vil have det hele. Et paradis. Jeg er færdig med at flygte. Jeg er din, og du har intet at frygte. Jeg er færdig. Jeg er din. Læg dig ned, så jeg kan hviske i dit øre. Alt hvad jeg er dit. Læg dig ned og hvisk i mit øre. Der er intet mere, der kun er mit. Læg dig ned, så jeg kan hviske i dit øre. Du gjorde min sjæl sund. Læg dig ned, så jeg kan hviske i dit øre. Du har vendt min verden rundt. Se mig i øjnene, når jeg græder. Elsk mine tårer bort. Se mig i øjnene, når jeg græder. Du elsker mine tårer bort. Nu lever vi drømmene ud. Verden den er hård, men den er vores nu. Kom, nu lever vi drømmene ud. Verden den er vores, den er vores nu. Og de mørke steder er ikke så mørke, når du er her. De mørke steder er ikke så mørke mere. Så samtidig med, at jeg har båret på sorgen, så har jeg snakket rigtig meget om sorgen. Og det er også det, jeg gør i dag. Jeg står faktisk og taler om min sorg med jer, som om vi alle sammen lidt mine terapeuter. Mit oplæg i dag, det handlede om, at jeg har mistet min lillesøster til selvmord sidste år. Og hvordan hun havde et stofmisbrug, som gjorde hende utrolig sårbar. Og faktisk gav hende skizofreni, paranoid skizofreni, for det skal være helt rigtigt. Det gjorde, at hun mistede sig selv fuldstændig. Jeg har masser af styrke med i jer også. Og også i, at folk vil høre det og snakke med mig om. Og se, hvad jeg laver også af kunst. Det betyder rigtig meget. Altså, grunden til, at jeg er kommet så godt videre i det her forløb og efterfølgende, og det er jo kun et år siden, at min søster døde, vil jeg lige sige. Det er 100%, at jeg har malet mig ud af det. Og faktisk haft mit fokus et andet sted på også, hvor min søsters rolle i mit liv skulle være. Hun skulle på en måde ikke være død forgæves i mit hoved. Jeg havde brug for, at hun kunne komme med mig til at fortælle budskabet videre til andre, så vi kunne bare redde én familie fra at skulle havne i samme situation, som vi endte i. Og min kunst har samtidig gjort, at jeg kunne arbejde meget sårbart med emnerne. Jeg har for eksempel lavet et billede af en kvinde, der står med en abe på skulderen, og det symboliserer alt det her sindssyge. Og bag ved hende er der et stort ur, hvor viserne viser 4:00. Og kvinden, der står der, hun er sådan imellem liv og død. Og min søster begik selvmord 4:00. Så det er jo tilstanden af, at hun ligesom nu er på vej videre over i en ny verden, ikke? Og det er jo
virkelig voldsomt for måske også andre at høre, men for mig var det så kom det lidt ud af min krop og ned på det her lærred i stedet for. Så nu kunne jeg se det udefra, og jeg kunne bedre forholde mig til det. Og så har jeg også altid vidst, at livet er jo ikke nemt. Jeg har jo ikke sat hernede på jorden for, at det skulle være mega nemt, og jeg bare skulle valse igennem det. Jeg har altid vidst, at der ville komme forhindringer. Det er bare, hvordan jeg håndterer de forhindringer på den vej, jeg skal igennem. Så selvfølgelig kommer der til at komme masser af bump. Men så må jeg være min egen bedste ven, og så må det være mig selv, der holder mig selv i hånden om aftenen og siger, du skal sgu nok klare det her, jeg står ved dig hele vejen. På trods af det, der sker i mellemtiden af det liv, du har. Så det er sådan, jeg ser på det. Så på den måde er det også en tak til dig, at du ligesom opfordrer ved at stå der. Så opfordrer du også, at du siger andre til at stå, eller ikke stå på en scene, men i hvert fald også fortælle, hvad der gør ondt. Hvis vi nu siger til os selv, vi vil sørge for, at mennesker med psykiske lidelser i højere grad får en uddannelse, at de i mindre grad bliver ensomme, at de i mindre grad begår kriminalitet, så skal vi jo ende med at blive lidt mere konkrete og sige, hvad skal der så til? Og det er jo en politisk proces, og i den politiske proces skal dem, det handler om, selvfølgelig være med. Så det handler i virkeligheden om at sige, nu går vi i gang med at tage nogle politiske debatter og træffe nogle politiske beslutninger, som handler om dig, Peter. Og så skal du, Peter, selvfølgelig være med til det, fordi du har faktisk de allerbedste forudsætninger for at være med til at træffe de her beslutninger, lave de her love, eller hvad det nu er, der skal til. Så det handler i virkeligheden om at invitere dem ind til bordet, som det handler om, og lade dem være en del af processen hele vejen igennem. Hele mit liv har været præget af depressive tilstande, og når jeg så endelig slap ud af dem, så blev jeg faktisk manisk, Så jeg blev diagnosticeret først som depressiv, og så som maniodepressiv hed det, dengang jeg fik min diagnose. Og så blev jeg også diagnosticeret som skizofren, fordi jeg hørte stemmer, tror jeg. Og så fik jeg også en tredje sådan meget mærkelig epilepsi-diagnose, der hedder perturbatio mentis per epilepsien. Det korte og lange er, at virkeligheden er, at alle de her ting har været mestringsstrategi for mig, fordi jeg blev seksuelt misbrugt af min mor, fra jeg var meget, meget lille, og helt til at flytte hjemmefra. Og det har sat sine spor, det må jeg sige. Altså, så jeg kan sådan kort sige, at det begrænsede, hvad jeg har fået af hjælp af den etablerede psykiatri. Selvfølgelig har det givet mig fred i korte perioder, men det har ikke hjulpet mig til et bedre liv. Det, der har hjulpet mig til et bedre liv, det er at tage mig af mit meget store misbrug, som jeg udviklede og været i 40 år. Ikke? Og også tage mig af de skader, som jeg har fået af min mors misbrug af mig. Jeg vil hævde, at det har været det allervigtigste skridt for mig. Det var at indse, at det kunne godt være, at jeg kunne bruge mit liv på at være vred på min mor over det, hun har gjort. Men det ville jeg ikke blive rask af. Eller det ville jeg ikke få et godt liv af. Det, jeg har fået et godt liv af, det er, at jeg har taget ansvaret for mine handlinger. Og taget ansvaret for mit liv, uanset hvor skylden er henne. Og sådan noget. Det kan man ikke bruge til noget. Eller jeg kan ikke bruge det til noget i hvert fald. Det har jeg så til gengæld fået et rigtig godt liv af. Blandt andet fordi, at jeg af den vej også har lært, at det kan godt være, at jeg har været udsat for nogle ting, der har givet mig nogle voldsomme psykiske vanskeligheder. Men det har også givet mig en meget, meget stor læring og en kæmpe stor indsigt i både i mig selv og i andre mennesker. Det giver mig en helt anden evne til at værdsætte andre mennesker, end jeg ellers ville have fået. Det er 100% sikkert. Jeg vil gerne fortælle folk, at vi godt kan opleve perioder med rigtig, rigtig meget smerte, og hvor det kan være
rigtig svært at tro, at man kan få det bedre. Og for den sags skyld også, at ens pårørende kan få det bedre, hvis det er de pårørende, der er ramt. Men at det kan lade sig gøre at blive rask, og det kan lade sig gøre at få et godt liv. Og det kan lade sig gøre faktisk også at lære ufattelig meget af de her perioder med sygdom og med smerte. Og ligesom bruge det til noget. Og så også vil rigtig gerne prøve at formidle det her med til dem, der er ramte, at der kan være virkelig meget drivkraft og styrke faktisk i det her med at have haft det dårligt. At det måske tit er blevet beskrevet som sårbarhed og som noget, der er svagt. Men at jeg møder gang på gang mennesker, som er kommet ud på den anden side, som bare er mega stærke, og som virkelig lærer dem selv at kende. Og så ligesom prøve også at tage lidt af den der drivkraft i det også, og faktisk prøve at give folk noget selvtillid også i at være ramt, eller have været ramt. Altså at vi ikke skal skamme os, men vi faktisk skal være lidt stolte af det, fordi at jeg har ikke mødt et menneske, som har været ramt, som ikke har lært ufattelig meget af det, og som er blevet, vil jeg sige, altså mere rummelige og forstående også over for andre mennesker. Og det her med, at vi alle sammen kan blive ramt. Og jeg tror, det er svært at være fordømmende over for andre, når man selv har lægget et lort til halsen. Altså sådan, og det er der også noget smukt i, synes jeg. For meget storm og for lidt stilhed står tilbage med resterne af restløshed. Jo mere jeg elsker dig, jo mindre kan jeg mærke dig. Jo tættere du kommer på, jo mere jeg får gå. Lad mig nu gå fri. Vores beskidte lykke er forbi. Lad mig nu gå fri. Vores beskidte lykke er forbi. Jeg vil have ustoppelig lidenskab, frihed uden tab, føle styrken i mig uden kemisk leg. Jeg sender dig afsted, for jeg selv må tage med. Kun hårde ord kan forstås, og hjertet ikke kan nå. Kys mig for en sidste gang, før jeg siger farvel til min tomme trang. Kys mig for en sidste gang, og lad mig nu gå fri. Vores beskidte lykke er forbi. Lad mig nu gå fri. Vores beskidte lykke er forbi. Til mine tanker er det for sent at drukne min sjæl, hvor ikke hvad jeg havde ment. Lad mig nu gå fri. Jeg har bedøvet mine tanker og bedøvet min krop. Giv mig en nat, hvor solen ikke står. Bedøvet mine tanker og bedøvet min krop. Giv mig en nat, hvor solen ikke står. Og lad mig nu gå fri. Vores beskidte lykke er forbi. Tænd mine tanker, er det for sent at drukne min sjæl, og ikke hvad jeg havde ment. Lad mig nu gå fri. Vores beskidte lykke er forbi. Lad mig nu gå fri. Vores beskidte lykke er forbi. Til mine tanker er det for sent at drukne min sjæl, og ikke hvad jeg havde ment. Lad mig nu gå fri.
vi laver ikke så meget lovgivning på sundhedsområdet, men så laver vi anbefalinger og opfordringer til EU-kommissionen om at agere. Og det, jeg tror, der er allermest brug for fra europæisk side, at det er dels opmærksomhed på, at mental sundhed også er noget, vi som samfund skal tage os af, forholde os til, aftabuisere og gøre noget for at dels at forebygge og dels at afhjælpe af dem, der har udfordringer med det. Og så tror jeg, vi skal blive bedre til os i fællesskabet i EU, ud over opmærksomheden. Det er også at forske, altså blive klogere på, hvad vi kan gøre, og udveksle erfaringer med hinanden. Det vi plejer at kalde best practices, men altså udveksle erfaringer. Hvad gør man i de enkelte medlemslande? Hvad er godt? Hvad virker? Og så videre. Så vi i det hele taget i fællesskab opbygger en større viden og bliver klogere og bedre i stand til at håndtere mental sygdom og psykisk sårbarhed. Det er simpelthen så vigtigt for vores samfund. Jeg forsker i ulighedssundhed, og ulighedssundhed har mange aspekter. Og især er psykiatrien udfordret, fordi en ting det er, at når vi kigger på psykiatriske patienter og sammenligner med almindelig befolkningen, så er det 15-20 år i gennemsnit, man dør, før hvis man er ramt af de alvorlige psykiske lidelser. Og det har en lang række årsager, men det er til selv en problemstilling, en udløbsproblemstilling. Det jeg fokuserer på, det er faktisk inden for gruppen af patienter. Jeg kigger på dem med svær depression. Der er faktisk kæmpe stor forskel på den, inden i den gruppe også. Sådan så hvis du har en stærk baggrund, hvis du har mange ressourcer, hvis du er i beskæftigelse, har en høj indkomst, så kan vi også se, at du får en meget bedre behandling i psykiatrien. Og vi kan også se, at det går der meget bedre efterfølgende. Så der er mange ulighedsaspekter i det her, men at vi ikke giver folk samme behandling inde i det psykiatriske system, baseret på, om de er beskæftigelses, baseret på, om de har en lang uddannelse, det er for mig at se dybt problematisk. Fordi det er også som behandlingssystem, der alene har det ansvar. Det er jo forskelsbehandling, der sker her. Så det synes jeg er meget vigtigt, at vi får dokumenteret og får handlet på det her. For at sammenligne, så har vi den her nye EU-kommission, vi fik sidste år, har valgt at sætte fokus på cancer og laver en cancerhandlingsplan i Europa. Jeg kunne jo godt tænke mig, at det skal følges op af, at vi på et tidspunkt også måske kunne gøre noget tilsvarende i forhold til mental sundhed, altså at det skal kunne fuldstændig ligestilles med fysiske sygdomme. Jamen, forudsætningen for, at vi kan begynde at sætte lighedstegn mellem fysiske handicap og psykosomatiske handicap, det er jo, at vi anerkender de psykosomatiske lidelser som værende, eller at de fører til et handicap, ligesom fysiske lidelser kan gøre det. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, at vi skal holde op med at diskriminere folk på grund af deres psykosomatiske handicap. Vi skal være, som jeg sagde før, rummelige. Man skal kunne rumme, at der er nogen imellem os, som har nogle udfordringer. Det har været så heldigt, kan man sige, at jeg har stort set haft et arbejdsliv, siden jeg tog fra behandlingen, hvor jeg har brugt mine egne levede erfaringer rigtig meget. Først som dramalærer på en produktionsskole, hvor jeg mødte unge mennesker i krise. Altså, og der er ikke nogen tvivl om, at de her unge mennesker, de høstede voldsomt af min historie. Altså det er ved at være 20 år siden, jeg forlod dem. Og de skriver stadigvæk til mig om alle mulige ting. Så et eller andet må det have betydet for dem, at de ikke havde en lærer, der havde et perfekt liv. Altså. Det fylder meget i mit liv at være ambassadør for sind, og ligesom prøve at sætte ord på de her ting. Det fylder meget i mit arbejdsliv. Og så det er ligesom også blevet en stor del af mit liv på alle måder, som jeg ligesom har som en totalt integreret del af min hverdag. Det er at tale om psykisk sårbarhed og være med til at sætte fokus på det. Så det startede vel, jeg ved ikke, hvordan det startede. Det startede vel bare ved, at jeg tror, at jeg fandt ud af, at det ikke var så farligt egentlig for mig at tale om. At jeg tror, nogle gange møder jeg mennesker, som tror, at folk vil løbe skrigende væk, hvis de fortæller om nogle af de ting, der er svære. Og det fandt jeg ret hurtigt ud af, at det gjorde folk ikke. Og dem, der gjorde, var ikke nogen, der er værd at samle på. Så det er sådan lidt sådan, jeg har det med det. At det er ikke så farligt for os at tale om. Jeg kunne sagtens få psykologhjælp. Det kan man jo bare tage til lægen og få jo. Men det var ikke sådan, som sådan, det virkede for mig helt på den måde.
Jeg havde mere, som jeg gør nu, hvor jeg går ud og holder mine foredrag, hvor jeg snakker med andre folk, der er også sårbare, som har oplevet. Det er også den her med, at jeg får lov til at fortælle min historie, og jeg hører andres historie. Det gør mig stærkere. Og jeg har været til psykolog, men det fungerede ikke for mig. Fordi jeg kunne ikke sidde sammen med et menneske, og så bare sidde og kigge på, hvad hun synes. Altså, hun var sådan virkelig, hvad siger du til mig? Og jeg var sådan, kan du ikke forstå, hvad jeg siger? Og det gad jeg simpelthen ikke til sidst. Jeg var sådan, det kan jeg ikke overskue. Så vil jeg hellere bare hjem og male og fortælle det til folk og komme ud. Og jeg har holdt et foredrag i en kirke for 200 unge mennesker. Og det betød sindssygt meget, der sad 7. klasser på alle linjer og rækker. Og jeg tænkte, det er nu, I skal vide det her. Det vigtigste er stadigvæk, at jeg lærte, at jeg var nødt til at lære at bede om hjælp. Det kunne jeg ikke inden. Altså hvis jeg skal sige én ting, som har været vigtig for min proces til et rigtig, rigtig godt liv, så er det, at jeg begyndte at øve mig i at bede andre mennesker om hjælp. Det er fuldstændig afgørende. Ja. Jeg siger, jeg håber du forstår, at det bliver lettere i dag, end det var i går. Lige nu må du lade det rive og bide, men holde blikket på vejen til den anden side. Giver dig en chance mere. Indtil det sker, så bare træk vejret. Tiden giver dig en chance mere. Indtil det sker, så bare træk vejret. Jeg siger, jeg håber du forstår, at det bliver lettere i dag, end det var i går. Du spørger, om jeg ved, hvis dæmonerne forsvinder, tager de så englene med. Giver dig en chance mere. Indtil det sker, så bare træk vejret. Tiden giver dig en chance mere. Indtil det sker, så bare træk